Da jeg var mindre, havde jeg nogle fantastiske år, for min barndom handlede om dig og mig. Altså, det startede med, at min mor og far kom meget på skændes. Og jeg var sådan på mit værelse, og så kom jeg ud sådan i gangen og begyndte at græde. Mig og min mor, hun lige hentede mig op fra skolen, så på vej hjem, så peger hun på et hus, som hun siger, at det vil hun gerne købe. Og så vidste jeg godt, hvad det handlede om. Så følte jeg lidt, at min verden den brød sammen. Min far han var så sur over det, så han fortalte mig om min lillebror det i bilen på vej hjem fra skole. Og min mor vidste ikke, hvad jeg havde fået det at vide der, så det var ikke en særlig god måde, mig og min lillebror fik det at vide på. Altså, jeg hører tit på, at hvis de er lidt småsure på hinanden, så hører jeg tit på, hvad den anden gør forkert. Men det er sådan lært, at det skal man bare se gennem fingre med, fordi at bare fordi det er deres mening, betyder det jo ikke, at den er rigtig, eller jeg mener det samme. De er for eksempel aldrig hjemme hos hinanden for at tale om noget. Det er altid i døren eller på parkeringspladsen. Jeg ved ikke, hvordan de taler sammen, når jeg ikke er der. Men når jeg er der, så er det ikke sådan, de skændes. Men de er heller ikke bedste venner. De har jo hele tiden meninger fra den ene, og så bagefter fra den anden. Og så blev jeg meget sådan, om jeg så skulle vælge, hvem jeg ville holde med. Man føler sig lidt som sådan en mellempunkt, og som om man ikke er der, og det eneste går ud på, det er egentlig de der skænderier hele tiden. Altså, en normal familie, det er, at der er nogle børn, og så er der 2 forældre, der ligesom bor samme sted. Jeg tror, alle egentlig har den der drøm om, at en familie, det er sådan en lykke, en af forældrene kan enes, og ja, det hele, det er bare happy og gode stunder sammen og sådan noget. Man vil jo altid gerne have, at ens forældre bliver sammen. Og de bliver aldrig det samme igen. Jeg tror, at jeg på et tidspunkt har følt, at om det nu var mig, der havde gjort noget forkert, eller om det var min skyld, ja. Altså, de fik jo mig, da de elskede hinanden. Så elskede de ikke hinanden mere. Og så tænkte jeg sådan lidt, nå, er det min skyld, fordi at jeg blev født, eller sådan. Jeg har tænkt tanken, men altså, jeg har snakket med min mor rigtig meget om. Men hun siger, at det er det overhovedet ikke, og når jeg også kigger på det selv, så har jeg sådan, hvorfor skulle det være det, og hvad har vi gjort, som skulle gøre en effekt på dem. Jeg synes, det var svært at få nye familiemedlemmer, fordi at en forældre skulle man se, at de elsker nogle andre. At jeg blev rigtig sur over, at hun havde en kæreste, når jeg mente, at hun skulle flytte sammen med min far igen. Jeg vil nok ønske mig, at de var sammen igen, tror jeg. Uden det skændes, og de blev sammen. Altså, jeg vil bare gerne ønske, at de godt kunne tale pænt om hinanden begge to. I stedet for at sige alle mulige grimme ting. At de stadigvæk elsker hinanden, og at måske kunne spole tiden tilbage, så man kunne opleve, at de var glade for hinanden igen. Så ville det helt klart være mine forældre, altså ikke at de kunne enes, at de var sammen, men så de kunne enes, at de ligesom kunne kommunikere med hinanden, og der ikke skulle have de der kæmpe skænderier hele tiden. Jeg kunne godt tænke mig, at min mor så, hvordan huset er indrettet, og hvor jeg har værelse, og hvordan man, ja, hvis man kan sige på den måde, lever deroppe. Så det er det, jeg godt kunne tænke mig, hun så. Jeg den anden dag, der snakkede med mor, om hun ikke kunne komme ind og se mit værelse. Jo. Og sådan lige se huset og sådan noget. Det har hun aldrig rigtig fået gjort. Jamen, jeg er egentlig ikke særlig glad for, Patrick, at din mor kommer ind og ser vores hus. Hvorfor ikke? Det har jeg da bare ikke godt med.
Der har været alt for meget ævl, kævl, bøvl og ballade, Patrick, til at hun kommer ind. Ja. Som om man har 2 personligheder. Og man skal ligesom skifte for hver gang, man er hos den. Og det har været lidt underligt og også lidt træls, fordi så har det været svært at sådan finde ud af, hvilken en af de personer, der var mig,